Studieskolen Level og det Nationale Center for Fremmedsprog præsenterer sprogcoaching. Ja, jamen det jeg synes har fungeret rigtig godt ved sprogcoaching i forhold til eleverne, det er det her med, at bare det, at man tager sig den her tid til at tage dem ind, en til en, det gør faktisk, at de føler sig set, og de føler sig taget alvorligt, der hvor de står i forhold til deres læring. Og det giver en masse tillid imellem lærer og elev, og det gør faktisk, at de er utrolig åbne for at arbejde videre med det her. Ja, og det er rigtig fint, at eleverne får noget ansvar for deres egen læringsproces. At de ikke kun lærer det, som vi siger, de skal i forhold til læreplanerne, men at de lærer, fordi de gerne vil lære. Og at de synes, at de kan gøre en forskel på den måde, de lærer på. Mm. Ja. Altså jeg tænker også, at jeg har simpelthen fået et redskab mere i min værktøjskasse, som jeg kan bruge både i forhold til den enkelte elev, men sådan set også på klassen. Så det har bare givet mig noget mere i min værktøjskasse også. Ja, og som lærer, man får et godt tillidsforhold til sine elever. Altså det har man sådan sikkert også i forvejen, men det bliver på en anden måde, hvor man kommer til at tænke eller kende deres tanker i forbindelse med at blive undervist og lære noget. Og det gør ligesom, at de åbner mere op. Mm-hmm. Der er også det her med, at de rent faktisk kan tage udgangspunkt i noget, som de selv interesserer sig for i deres læring. De kan bruge nogle af de film, de allerede ser, eller de kan tale med deres forældre, når de vasker op. Noget, som de slet ikke har tænkt på som egentlig læring. Så det er ikke noget, der belaster dem yderligere. Det er ikke noget, der giver dem flere lektier. Og så det allerbedste er næsten, at vi kan nå både de stærke og de svage elever. Fordi det er nogle gange, man kommer til at undervise i midten. Og nu ved vi, at de skal stimuleres. Det ved vi jo hele tiden, de skal stimuleres på forskellige vis. Men man når dem altså bedre, og det er ikke sådan, de stærke elever sidder og keder sig. De er motiveret på en anden måde, når de er med i bestemmelsen.